Når du leger en røgmaskine ved legefesten, skal den blot tilsluttes frem. Bagpå skal du selvfølgelig huske at sikre dig, at den røde lampe lyser og at maskinen er tændt. Der vil være påfyldt røgvæske på maskinen, inden du modtager den, og den skal varme op i ca. 5 minutter, inden den er klar. Fjernbetjeningen tilsluttes bagpå, og ved tryk på den grønne knap, så ryger røgmaskinen. Rigtig god fornøjelse.